Mor, husstuergæster mig. Nej! Find ud af det selv. Jeg har ikke sådan noget udstuergæster. Gå ind på værelset. Nej, ved du, jeg smider dig ind på værelset. Nej, det synes jeg ikke. Julemand, du bliver stuergæster. Det var sådan sjovt, fordi så tog mor billedet af dig, og nu er du låst op i det her lille bitte værelse. Bedstefar, du er jo også låst i det her værelse. Har du ikke samme pullybør med her? Nå, ja, det er jeg det. Nej, det synes jeg ikke er fair. Mor tog også alle puderne. Ej. Mor, hun er ond. Hun sagde os, snak de dejker mere fredagslæg i dag. Eller i morgen, eller hun siger i hvert fald ikke fredags, når okay. Og det er ondt. Og derfor skal vi have det banker. Ja, det skal vi. Ja. Ja, men det skal vi, men vi mangler en plan. Ja, men hvad? Jamen, vi bare acceptere, at vi får fredagsnoller. Nej, det skal jeg sige. Jeg giver aldrig op. Det her er min mission til at få fredagsnoller. Jeg skal det så ikke udlægge min fredagsnoller-streak på 5 dage. Det er for meget lus. Det kan jeg ikke. Så jeg er nu så finde en måde at få de vingummifrøer med skum i bunden. De er vigtige for mig. Nå, men altså julemand, rigtig fin tale. Du inspirerede mig til aldrig at give op. Hvad med at vi siger, at vi får de fredagsnoller og de frøer med skum i bunden. Og så tæver vi mor og får puderne tilbage. Ja, bedst skal vi ikke lige sætte vores penge for lige at se, hvor meget snoller vi kan købe? Jo, det lyder da som en god idé, synes jeg. Tag bare en penge på. Bedst lige hurtigt på dem over bordet. Okay, sådan der. 1, 2, 3. Okay, vi har 3 krummer. Måske få lidt mere. Men hvis der vi tager fra mors punkt... Ja, det er en god idé. Så får vi en dem mere lavande på mor. Fordi er du da tavlig. Yes. Okay, så altså, jeg har faktisk tænkt mig at bevise, hvor en dårlig dreng er. Jeg er sådan en af de dårligste drenge i byen. Fordi at jeg har faktisk stjålet en sodavand. Er det ikke sejt? Prøv at se her. Prøv at se. Sådan. Ja. Yeah. Sandt. Det er godt nok dårligt at røve det der, bedstefar. Det er sindssygt, at du tør i noget af så gør sådan noget. Hvordan kom du afsted med det? Du er en skurk, er du sådan her? Har du superkræfter? Nej, Julemand, jeg har ikke superkræfter. Men jeg er bare lidt magisk nogle gange. Ja! Ja, det er jeg. Er du magisk? Ja, det er sejt. Ej, er du vildt det? Må jeg sige, vil du blive på? Stille og roligt, julemand. Måske hører mor os. Ja, det vil ikke være så godt, vel? Nej. Jo. Ja, der blev I bange, hva'? Ja, det gjorde. Du bliver altså ikke bange for ier, eller rier, eller nier, eller hvad der vil kalde dem.
Der blev vi nogle dårlige drenge. Ja, det er det. Ja. Det er nogle rigtig dårlige drenge. Yes, in here. Okay, jeg tager lige den der soda. Okay, jeg skal ud. Hvad ser vi nu? Hvad er planen nu? Nu er vi jo helt fortabte. Uden den sodavand. Så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Du er min eneste håb og motivation. Vi er fortabt herinde til morgen. Nej, fordi vi er jo de dårligste drenge i byen. Vi kan finde ud af alt i går. Yes, det kan vi. Au for satan. Nå, lad os komme ud herfra. Hvordan? No, Vi fortabte. Vi er ikke fortabte, julemand. Fordi jeg har en idé. Hvad med, at vi åbner døren? Nå, ja. En lille knirkende lyd af dør, der åbner. Okay, julemand, vi er nødt til at snige os. Meget stille. Det gjorde virkelig deres. Julemand og bedstefar. Hvad tror I på, I laver? Melchior, vi sniger os. Du kan ikke se os, okay? Nå, okay. Hej. Okay, så julemand, vi er så nødt til at... vi er nødt til at være forsigtige, når vi gør det her. Fordi vi skal tage nogle af mors krummer. Okay. Der var 1. Der var 2. Der var 3. Der var 4. Der var 5. Det har jeg ikke set før. Der var 6. Jeg vidste ikke, det var guldsæbel. Der var... Julemand! Nej, julemand! Stop! Nej! Julemand og bedstefar. Jeg sagde jo til jer, der var stor rest. Skørrest. Lige skørrest. Nej! Julemand, kom. Nej. Den har kom tilbage, lige nu. Kom tilbage her. Vi skal op på tale. Okay, du stresser mig. Han går i sæt krudder. Hey. Så, yes. Vi kan have noget til det der klamre, så reasonable. I gav til mig det sidste år. Jeg er måske lidt gammel, men altså, det er noget lige meget. Der er lidt mok i your news, men jeg hører, ja. I kan godt spise det, okay? Ja. Hvem var du? Det er jo mig. Næsten. Jeg venter til det bliver jul, så jeg kan komme ned igen for Søronde. De har loft det så sturet. Nick ud der, hold Mac. Nick, give me no. Hvorfor det er vinter lige nu? No, okay. Nå, der banker risen. Julemand har nu kæft. Tænd og visendel. Nej. Jeg skal gå. Mor, de næsten kaster med høsten på. Det må han ikke. Nisse! Ej, jeg har fået prop i øret. Nå. Nisse. Kan du gætte hvad? Du har skørrest. Nå, det passer jo, jeg har skørrest. I omkring Nå, mor, jeg giver mig selv skørrest til. Birland, så synes jeg på skørrest. Ved du hvad? Nu kommer jeg sørme herop, og så får jeg dig og giver dig skørrest. Nej. Jeg bliver nødt op med. Du får noget trouble.
Du sagde sådan lidt. Bitte. Wow. Nå, ved I hvad, julemand? Nej. Ved du hvad, bedstefar? Jeg tror forkert hus regner vi på. Nej, en pepperoni-pizza. Den er min. Vi må den nu, og du har også skylder at spejde væk. Nej, jeg har bare en lille bitte leveringsperson. Jeg skal ikke. Har du pepperoni-pizza? Det vil jeg gerne have. Julemand, kom, døren er åben. Okay, kan jeg. Jeg kommer. Jeg kommer. Au! Der løber de børn. Hvorfor lukker? I to kommer ikke afsted så nemt. Skylderrest nu. Op på loftet. Okay. Au. Ja, den har jeg også lukket. Gå ind på værelset. Alle sammen. Lever en stemme. Lille bitte nisse. Julemand og bedstefar, altså. Alle sammen går derind nu. Nick, fordi nu har du skylderrest. Og så. Nå, men så hvordan er det, du venter siger? Nej, skal jeg nu have skylderrest? Jeg glemmer, at man siger skylderrest. Nå! Hvad er skylderrest? Ja, så altså jo. Jeg synes ikke, at vildmad, det er rimelig sejt, altså. Det er meget smart, siden de kan give hunden sådan noget mad, som man ved, de kan tåle, altså. Det er ja, det er rimelig smart, smidt der hundemad der. Yes. Og onsdags hundeskud, altså, måden at det bare kommer ned i sådan helt perfekt. Det er så sejt, altså. Helt vildt, man kan gøre sådan noget. Altså, og også måden er, at der kan komme lidt mere, end hvad der skal være i isen. Så der kan være lidt trup på, du ved. Yes, det er også rimelig smart, synes jeg. Det er ordentligt, at natur kan gøre sådan noget. Noget, der er lidt træls, det er, at sådan her hundekiks og kostelige snak til 1 krone. Hundene fortjener det jo. Han skal hedde... Yes. Nu sådan lidt jæger. Hvad er det nu, han skal hedde? Yes. Jesper eller sådan noget. Nå. Ja, så synes jeg så også det der med, at hundebricks, det kan være rimelig smart nogle gange. Også i formen af altså, og farverne. Det er også for at spise en selv. Smagt ikke skørt, altså. Man kan godt bestemme, at lyst til det. Så, og jeg vil så har du egentlig prøvet at spise det der vinterkiks, de har i du og Sommerland? Det smager gældende for frisk. Den er helt perfekt, ligesom den er. Helt perfekt. Hvad snakker jeg for min stil? Jeg har snakket lidt højnekiks derhjemme. Det er 20 kilo. Og et må ikke spise det hele selv. Yes, det er nogen, der fancy højnekiks. Yes. De fancy ones smell like it's really good. Nogle af dem, der godt smager cornflakes. Synes jeg ikke er sjovt at fjerne ud af sådan. Jeg vil bare gerne snakke med nogen. Må jeg godt snakke med en af jer nu, når det er færdige? Hvor er det kæft, julemand.